Jeg skal jo prøve at flyve. Det skal. Hvad siger du? Nu er jeg selvfølgelig forberedt på, at der kommer to flyvende forbi. Vi skal jo lige have to mere. Hvad siger du? Hvor store bliver de i dag, Ole? Hvad for nogen? En blank! Jeg fandt det var svært at stå ud i det ude og ordne det, ikke? Jo, for i dag så var tre gange så stor. Er det rigtigt? Ja, det er nærmest stor fisk. Så er det andet. Flot fisk. Vi ses. Ja. Altså Dennis, er det lige meget med den der 4 kilos nu?